Mit navn er Martin Sørensen. Jeg er driftleder på Næsby Holm og Bærelse Godser. Vi driver et erbrug på 955 hektar og et skovbrug på 750 hektar. Jeg har været en af de 18 forsøgsværter, der har testet balaja i år. Vi har testet det uvilkårligt i to forskellige hvedeafgrøder, en brødhvede og en foderhvedetype, og med et tilfredsstillende resultat hver gang. Vi ligger i et utroligt tørt område på midten af Sjælland, hvor der er koldt om vinteren og tørt om sommeren. Men på grund af den sønære placering, har vi utrolig meget septorie om sommeren. Det gør, at vi er glade for, at netop et firma som BASF har udviklet et nyt svampemiddel. Vi er glade for, at vi endelig nu får en ny triazol, der kan medbringe til, at vi kan bedre bekæmpe septorier i hele paletten. Jeg vil som udgangspunkt bruge balaja på stadie 39 i fanbladsprøjtningen i hvede, og vil også overveje det omkring byg, da ramularieffekten også er ganske god. BASF. We create chemistry.